Yo YouTube, og velkommen tilbage igen til min YouTube-kanal. Jeg tænkte, at i dag skal vi prøve at lave en OMI TV igen. Og jeg søger lige på en lille smart knap. Nu skal lige finde musen var der, for jeg har købt fucking 3 skærme. 1, 2, 3. Jeg har købt 3 skærme. Mange nok flere skærme, større skærme, men jeg har ikke... Ja, jeg har fået en ny position, som mange af jer ved. Og jeg ved godt, at det blinker meget om øjnene, men jeg har været til en optiker for at få tjekket mine øjne. Jamen ja, jeg har faktisk ret langsynet. Hvad er det nok? Jeg har 75% på begge mine øjne. Det kan da være, der er en lille bitte fejl på med en øje, men det er fordi... Det er en øjensnak, eller det er fedt. Der hoppede jeg simpelthen af sporet. Altså, hvis der var rive, så... Ja, jeg skal ikke have nogen. Men det er langt siden, jeg lavede en OMI TV-video, så jeg tænkte, lad os komme i gang med at lave en FUK OMI TV. Så lad os prøve. Hvad sidder? Jeg har et spørgsmål til dig. Hvad kom først, hønen eller ægget? Godmorgen, kom igen. Hvem har lagt hønen? Hønen har været en lille kylling. Kyllingen kommer på et æg. Hvem har lagt ægget? Gud. Er jeg ude? Nej, Gud. Gud? Ja. Hvad er svaret? Det ved jeg ikke. Svaret er lige nu, der kan du heller komme med på en YouTube-video. Det kan du komme. Hvorfor okay, længe? Du skal bare have noget til Poul Jørgensen. Poul Jørgensen, simpelthen. Simpelthen, så kan der være sådan, at der kommer en ny video. Hva? Du skal lige stemme. Okay, jeg prøver. Hvis mit tastatur vil i dag. Hvem er mig? Er du kendt? Bare kendt. Det kan da være, at jeg har mange følger, men der er ikke mange visninger. Jeg går heller ikke efter visninger, jeg går bare for at lave noget. Nej, det er okay. Ja, det kan da være lige nu, der står der... Altså på min YouTube-side, der står der over 3.000, men jeg ved ikke, om det passer. Der står 3.700. Fordi... Før sommerferien, eller var det efter sommerferien, der var jeg på 2.800, tror jeg, til 3.915. På under 2 timer, uden jeg kørte en skid. Og visningerne faldt samtidig. Jo, men hvorfor ikke jeg... Bare tage mig med det. Skal du have sat din skal du have en shoutout til din Snapchat eller Instagram? Jo, det kan jeg lige sige. Du kan søge den, hvis det kan, det kan du prøve. Søg eller fortæl den. Den er skrevet. Malte Ants. Ja, det er fordi jeg hedder Andersen, og så prøver jeg et eller andet stabil. Jamen jeg prøver at se en video, om det er god. Det er langt siden jeg optager en video, så nu prøver jeg med OMI TV for at se, om det stadigvæk er ydt eller nyt. Hej. Kan du svare på et spørgsmål, som næsten ingen andre kan svare på? Det kommer jeg på, hvad det er. Hvad kom først, hønen eller ægget? Hvem har lavet hønen? Hønen kom fra en ælling. Ælling har været inde i et æg. Hvem har lavet ægget? Det har hønen. Den blev skabt først. Nej, det er ægget, fordi... Nu er det hønen eller ægget, nu må du snart til at beslutte dig. Okay, det er ægget, fordi at... Dengang, hvor dinosaurerne lød, der var der ikke kyllinger og æg. Hvordan kom dinosaurerne så til verden? De kom jo også fra et æg, men hvem lagde det æg? Hvem lagde det æg? Dinosaurerne kom fra et æg, det er med på, men hvem har lagt det æg? Prøv lige vent. Jeg er med på, at der findes dinosaurer. Det siger naturen, at der har været dinosaurer. Men hvem har lagt dinosaurens æg? Det
dinosaurerne. Hvem har lavet dinosaurerne? Du kan selv se, min katten kigger og tænker, hvad fanden sker der? Prøv lige vent. Okay, jeg tror, jeg har svaret her, okay? Men ægget taler det. Er det kun kyllingens æg eller hans æg? Det er det ikke nogen siger. Det siger bare, hvem kom først, høn eller ægget? Så kom ægget. Og det er det endelige svar? Ja. Og er du helt sikker? Ja. Så kan du sige hej til YouTube, for det her det er en video til YouTube. Og det her det var dit eget svar. Hej YouTube. Hvad er din YouTube-kanal? Poul Jørgensen. Ja, jeg skriver det her i bunden. Så kan vi noget at skrive i dag. Vi tager studiet i løs af Drømmerhave. Jeg har den 2. december. Er det ikke rigtigt? Det er jeg jo. Jeg ved det ikke. Den kom fra kulden. Du må google det, eller spørg alle andre herinde på OMCV, hvem har lagt det æg? Prøv lige vent. Ja, men det må være æg, fordi at kyllingen, den var der ikke til at starte med. Nej, og det var det savn. Hvordan kom din savn til verden? Nej, så snakker vi ikke om savn længere. Du spurgte spørgsmålet. Vi sagde et æg. Det kan være et hønsæg, det kan være din savn, det kan være et andet æg. Ja, du sagde ikke, hvem kom først, dinosaur eller ægget? Du sagde kylling eller ægget? Høn eller ægget, og ægget kommer fra en høn. Hvor dinosaurerne blev udryddet dengang. Det er med på, ikke også? Ja. Hvordan kom de til verden? Det er livets store spørgsmål. Hej. Jeg har et spørgsmål, du ikke kan svare på. Jeg har så meget lyst til næste, du ved ikke. Ja, men du kan ikke svare på. Du kan ikke svare på det, det kan du ikke. Det er der ingen, der kan. Kom med. Kom så. Hvad kom først? Hønnen eller ægget? Det er sgu et dumt spørgsmål, du svarer. Hvad kom først? Hønnen eller ægget? Okay, jeg har lidt enkelt spørgsmål. Inden det, og du skal svare 100%. Jeg har en lettere artikuleret sygdom, jeg ved det godt, og jeg snakker med det, og jeg har store ører, jeg har et stort hoved, jeg ved det godt. Ved du selv, hvad svaret er? Det er det, der er mystisk. Jeg ved det ikke, derfor kan jeg godt tænke mig at vide, hvad andres holdninger er til det her spørgsmål. Hvad har din holdning? Der er mange, der siger, at det kom fra dinosauren. Hvem har lagt dinosaurens æg? Jeg forstår det ikke! Det er bare det er mennesket? Har mennesket lagt et æg? Breaking news! Han har lagt et æg! Hvem har lagt et æg? Det har mennesket. Hold kæft, hvor har jeg under den kat, der er inde med dig. Nej, han slapper af. Okay, enten er den død, eller så ved jeg ikke, hvad han lever. Nej, han lever endnu bare. Det ligger meget fast i det. Hey! Ja. Så jeg ikke har noget, der kan vække den. Hello. Okay, den er særlig. Ja. Den lagt der en halv time. Og det kan den blive ved med at lægge. Det er ellers med irriterende, når folk de bare... Når man bare... Så kommer man nemlig hen til en. Så er det en eller anden vild... undertrøje. Som du sidder og kører rundt frem og tilbage, og så kommer bare direkte videre. Og alle folk går bare videre. Snakker du om Mercedes-Benz, altså det der... Ja. Så mener du, det der let påklædte personer? Eller er man ikke let påklædt, man kan bare se hans undertrøje, og så kan man se, at den kører hånden frem og tilbage. Ja, okay, nu ved jeg godt, hvad du mener, ja. Ja, det ved jeg det godt nu. Ja, men har du en eller anden match her på det seneste? På Instagram, eller har du medlemmet nogle single-grupper inde på Facebook, eller har du Tinder, eller...? Jeg har Tinder og Snapchat. Og Instagram. Du har godt nogen, lad mig sige, piger de går nu og lidt nedringet, tror jeg. Ja. Og de bruger meget makeup. Hvor kommer det makeup fra? Nå ja, svin! Når nogen siger, det kommer fra svin, og nogen er vegetarer. De spiser ikke kød, men de tager det i ansigtet. Okay, Njort, du har en pointe. Seriøst? De spiser nogen, de er ordentligt vegetarer eller det der. Men de bruger makeup. Og makeup kommer fra, hvad? Risiko? Så vil jeg huske det. Altså, kan der være det år siden sidst, jeg gik i skole, men jeg kan så godt huske det endnu. Hvad?
Velkommen til YouTube. Det her det er video til Poul Jørgensen YouTube-kanalen, der som snart kommer ud. Skal du med på YouTube, eller skal du bare skal videre? Jamen, jeg vil gerne med på YouTube. Du får navnet. Du har en penge med det hele. Jeg skal lige have din ting så. Du har sævnt, du bare tager billeder af det, så kan du gemme det senere. Der er ikke nogen tid, du giver noget at subscribe lige nu. Det kan da være, at subscriben den ligger meget højt, men vi er, men jeg kan ikke efter visning eller følge, jeg går bare og laver noget, som folk ser, hvis de har lyst til det. Åh, mand! Ja, jeg ved godt, der står lidt over 3.000, men jeg tror, jeg puttede. Husk at trykke på klokken. Ja, vi snakkes. Hvad siger du? Jeg hader folk, der har en, der har en mikrofon, der bare sådan en kæmpe støvsuger derinde. Det larmer af helvede, det er bare... Okay, spiller du Eurotruck? Hva? Spiller du Eurotruck? Ja. Altså... Så spiller jeg og prøver at køre galt i en VMW-spil. Okay, fordi jeg spiller selv Euro Truck. Jeg har ikke spillet det i lang tid. Jeg skal snart ikke gøre igen. Ikke for at være ond eller noget. Men har du tekst eller hvad det hedder? Ja, jeg har noget okay. Møgne, det ved jeg godt. Jamen det er fint nok. Jeg skal bare lige se jer. Ja. Der var nogle af de pranker herinde, så jeg har tekst, og så kan man bare sige, at de gør det med video. Men jeg har et lille udfordringsspørgsmål. Hvis du kan svare rigtigt, så får du en bingo. Og hvis du ikke kan svare rigtigt, så kommer du med på YouTube, hvis det er okay. Hvor mange røvhuller ser med? Nej, det her det er en YouTube-video optager, og så redigerer den, hvis den virker. Poul Jørgensen. Yes. Du ligner faktisk også en, der hedder Poul. Men er du klar på den udfordring? Ja, jeg kopierer det der, så gør jeg lige med subscriber. Hvad kom først? Hønen eller ægget? Det gjorde ægget. Hvem har lagt ægget? Det har æg. Hvem har lagt æg? Det har hønemor. Hvordan kom hønemor til verden? Lad være med at sige dinosaurer. Hvem fanden har lagt dinosaurens æg? Det har Gud. Du tror på, at der er mere mellem himmel og jord? Ja. Hvis jeg var det, hvorfor fanden gav jeg så ikke lyst med en kat med superkræfter? Godt spørgsmål. Prøv at stille andet spørgsmål. Hvad kom først? Hønen eller ægget? Jeg kan, altså hvis du får forvirret til det, det kommer til at se helt mærke ud af ansigtet. Så sagt. Jamen, det gjorde ægget. Prøv at spørge pigen om det, og se hvor intelligent jeg er, for de siger, vi er super intelligent, vi kan alt. Hvad fanden kom først? Hønen eller ægget? Og nogen siger også, at lige ved andet synes man. Jeg ved godt, at nogen er vegetar, altså er bier. Men er det ikke noget slags kød eller knogler i makeup? Jo. De vil ikke spise kødet, men de vil gerne have det ansigtet. Det er faktisk en god point. Ja, nemlig! Nogen siger, det er kødrester, nogen siger, det er nogle knoglerester. Men heller aldrig, I vil ikke spise noget, der er kød, men de vil gerne have det ansigtet. Og så bror, de vil meget gerne have smart tøj, som er tynd, wiii. De klæder dem bare lige ind, når de er i byen, så det er okay varmt, men når de så kommer ud om natten, det er koldt, det regner. Så lad være! Og jeg kan sige, de har deres telefon til mig i baglommen. Et smart tøj er, at når du bliver ældre, hvis du ser en bil, der har det, så prøv at se, om du kan lampe en lille lyd. Det har jeg gjort. Det har jeg gjort med min kæreste. Jeg kender hendes kode, så der gik jeg bare lige og sammen, hun lavede noget. Hun har masser af billeder af drinks til sin mand. Tak for en nu. Jeg skal ikke have nogen. Nej tak. Men jeg går lige og subscriber til dig. Gerne. Jeg ved ikke, hvornår videoen kommer ud, og andre videoer lige skal reageres først. Jeg ved, at på... Ja, det ved jeg ikke. Jeg ved det altid. Jeg laver videoer, når jeg har lyst og tid til det.
Hvad? Jeg prøver at stille de andre folk herinde. Hvad? Er du sådan 16 eller 15? Hvad? Er du sådan 16 eller 15? 23. 20? 23 og bor for mig selv. Jamen, hvad arbejder du så som? Chauffør. Nå, lastbil. Ah, ikke så stort. Bus? Nej, ikke buschauffør. Jeg må ikke sige andet end chauffør, det har jeg aftalt med min chef. Jeg må gerne sige mere, men jeg hører holde mig til chauffør, så kan man gætte, hvad det er. Du er taxa eller privat chauffør? Nej, for jeg er ikke så god til mennesker. Nå. Men prøv at stille pigerne spørgsmålet. Hvad er for en vennerids? Hvad kom først? Hønene lægget. Ja, men det vil jeg gøre. Det var faktisk, det var det YouTube. Det var lige en lille test. Vi fandt måske ikke mange, men jeg har siddet her i nogle timer, så ja, de sidste, det er bare skidt mig. Så hvis jeg ikke fandt jer, det kommer måske ind igen en gang, men ellers vil jeg bare sige adieu, ses i næste video.